Jørgen Grøn, mine damer og herrer, giv en stor hånd. Som SF'er, så er det jo blevet upopulært i partiet at være modstander. Nu er man så gået så langt, som man til landsmødet havde et forslag om, at man skulle ekskludere os, hvis det var sådan, at man stillede op for folkebevægelsen. Forslaget blev også vedtaget, men jeg ved ikke, om det var fordi, de synes, det var lidt svært at skulle smide et medlem ud, der har været med i 38 år. Men i hvert fald så får det først virkning fra den 1. juli, og der er valget for længst overstået. Men det er jo lidt noget mærkeligt noget. Fordi normalt, så vil man jo ekskludere folk, fordi de har ændret holdning til nogle ting. I min situation, der er det modsat. Man tror med at ekskludere mig, fordi jeg har stået fast på min holdning. Jeg er stolt over, at SF i sin tid var med til at danne den her bevægelse. Jeg er stolt over, at jeg sidder i den landsledelse, som også den formand, SF-formand, som jeg har sat højest, Gert Petersen, han sad i 70'erne. Det er jeg stolt af. Så kan man så sige, at SF har jo ændret sig fuldstændig fra at være modstanderparti til i dag at være tilhængerparti. Det jeg så kan konstatere, det er, at vælgerkorpset, det er altså bare ikke fulgt med. Jeg kiggede lige på en undersøgelse, som Altinget havde lavet her for en måneds tid siden. Og den siger faktisk, at 3/4 af vælgerkorpset, SF's vælgerkorps, de er enten modstandere eller kritikere. Det vil sige, at Margrethe Auken, hun har altså 1/4 af vælgerne i ryggen. Jeg har 3/4 i vælgerne i ryggen. Det er jeg egentlig rimelig godt tilfreds med. Og hvorfor er det så, at jeg så stadigvæk er modstander af EU? Det er fordi, det er gået sådan, som jeg frygtede, sådan som jeg forventede. Lad mig nævne nogle eksempler. Da vi havde folkeafstemningen i 1972, der var der en kæmpe annonce, hvis jeg husker rigtigt, så var det en helsides, som Dansk Arbejdsgiverforening og LO havde indrykket. Der var en stor kokosnød, og så stod der: nødderne knækker vi selv. Underforstået. At gå med i EF, det betyder ikke noget. Vi kan stadigvæk selv ordne vores arbejdsmarkedsforhold imellem Dansk Arbejdsgiverforening og LO. Jeg skal da lige love for, at der er blevet gjort om ved det. Det er ikke kokosnød, man knækker længere. Nu kan man få lov til at knække peanuts. Og den der ligeværdighed, der var i 72 imellem de to parter, den er altså også røget sig en tur. Fordi lige siden, der har Arbejdsgiverforeningen jo altså haft det sådan, at det var dem, der havde EU i ryggen, og fagforeningerne havde ikke EU i ryggen. Altså, jeg undrer mig egentlig lidt over, at toppen af dansk fagbevægelse stadigvæk er EU-tilhængere. Men heldigvis kan jeg konstatere, at der sker et skred i blandt lagene længere nede. Nå, men det var så arbejdsmarkedsforhold. Men alt, hvad det hedder socialpolitik, det blander EU så ikke i. Det var helt, helt udelukket. Hvad er det lige, der er diskussionen i øjeblikket? Det er noget med noget SU, noget med nogle børnepenge og noget med nogle dagpenge. Og hvad var det for noget, vi lige har været igennem for kort tid siden? Ja, det var nogle krav fra EU om, at vi skulle forringe kontanthjælp, og vi skulle forringe førtidspension. Ja, den holdt så heller ikke med, at de ikke blandede sig i det. Men miljøpolitikken, den blander EU så ikke i. Og hvis de gør noget som helst, så vil det i hvert fald være til gavn for miljøpolitikken. Og der blev i nogle år snakket rigtig, rigtig meget om, at
jamen vi har en miljøgaranti ligefrem, ikke? At miljøet altid skulle komme foran. Prøv lige at råde i her, så kom, så hvornår er det nu lige sidst, I har hørt noget om den der miljøgaranti? Den er afgået lige så stille ved døden. Det er nemlig sådan, at hvis valget står mellem miljø og det indre marked, så er der ingen diskussion om, så er det indre marked, der bestemmer. Vi har set det nu her for nogle få måneder siden, at selvom vi har haft et forbud imod parabener til småbørn, så får vi nu besked på, at nu skal vi altså proppe sådan noget i vores børn også. Så det var bare så lige tre eksempler på, hvorfor jeg kun er blevet bekræftet i, at min EU-modstand altid har været rigtig. Jeg var til debatmøde inde i Landbrug og Fødevare i torsdags, og det er det, der førhen hed Landbrugsrådet. De lavede om på navn, så det ikke skal lyde så meget af, at de er en interesseorganisation, men det er de. De havde blandt andet inviteret Dan Jørgensen til at komme og sige noget. Og han kørte jo det sædvanlige meget, meget pro-EU-tale. Det, efter hans opfattelse, så drejede det valg sig altså simpelthen kun om det skulle være højre eller venstre side. Og i øvrigt så var det nødvendigt, at højre og venstre side arbejdede sammen. Så i hans opfattelse, så var det sådan et... det hele var på én linje. Da jeg så fik lejlighed til i debatten og komme til at sige noget, så kunne jeg altså ikke være med at sige, at der er altså to dimensioner. Der er ikke kun én dimension i EU-diskussionen. Det er rigtigt, der er en højre-venstre-diskussion, men der er også en anden diskussion på den anden led, der hedder mere EU eller mindre EU. Verden har ikke ændret sig andet end i negativ retning siden 1972. Det er blevet næsten værre, end vi frygtede. Og liste N er den eneste liste, som går ind for, at Danmark skal melde sig ud af EU. Tak for ordet. God kamp.